afmeldingsklapsimodet. Der er 7 minutter, fortsætter, og primært handler om, at vi synes, vi skal skære væsentligt ned på tiden. Jamen, det er jo op til den enkelte dansker, som er forbruger, hvordan de gerne vil producere deres indkøb. Jamen, regeringen er optaget at producere fødevarer. Og flere fødevarer. Vi er blandt de producenter i verden, der har en meget, meget lav klimabelastning af vores fødevareproduktion. Og det er vigtigt at gøre det her, frem for alle mulige andre steder, hvor man er dårligere til at producere fødevarer. Vi er jo forpligtet med vores EU-aftaler til at reducere vores klimabelastning med 39%, og der vil landbruget selvfølgelig også være en del af det. Men det er jo omsonst at flytte et miljøproblem andre steder hen, når man er i en verden, hvor der bliver 3 milliarder mere, som skal have mad. Og så lader de jo producere nogle steder i verden, hvor deres klimaaftryk bliver højere, fordi de ikke er så dygtige til at producere. For det er enormt vigtigt at have effektive produktionsenheder, og det har vi. Vi producerer jo næsten 40 smågrise på en årsso, og næsten 40 kilo mælk på de dygtigste køer. Og det er jo langt bedre at gøre det med den foderenhed, der skal være, frem for at man gør det i lande, hvor man spiser det samme foder hos dyrene, men får langt færre dyr ud af det, og langt mindre mælk. Ja. Så effektivitetsmæssigt er det jo langt bedre at gøre det i Danmark. Jeg tænker, det er helt afgørende, at man kan konkurrere på pris og effektivitet, og samtidig have den meget høje dyrevelfærd, som vi har i Danmark, og det meget lave klima- og miljøaftryk. Og der har vi jo vist verden, hvordan man producerer nogle af verdens bedste fødevarer med høj dyrevelfærd og lav klimaaftryk og et meget, meget lavt antibiotikaforbrug.